Jeg skal lige se, om jeg får noget godt. Oh my god! Jeg filmer lige. Oh my god! Hallo, jeg har fået en Akon pack med en Dark Matter i. What? What the fuck? Sip. Oh. Og så klipper du det her bagefter. Ja, yeah, ja. Yes. Oh my god. Kom, om. Fyr den for helvede. Oh my god, please vær noget godt. Power for. Oh my god, jeg har fået endnu en Scion! Du fik Scion? No. Damn! No way! Sebastian, I hated it.